denne videorapport redegøre for forskellene mellem polære og upolære forbindelser samt ionforbindelser. Det vil vi gøre ved først og fremmest at forklare om et forsøg, vi har lavet, hvor vi har blandet forskellige stoffer med henholdsvis vand, etanol og heptan. Derefter vil vi komme ind på noget teori omhandlende de forskellige forbindelser samt elektronegativitetensforskelle osv. Ja, og her ser I materialelisten for det forsøg, vi lige om lidt vil gennemgå. Her har vi så et skema, vi har skrevet op, hvor vi ser de 6 forskellige stoffer, som vi blandede med henholdsvis vand, etanol og heptan. I det første blandede vi natriumklorid, først med vand, hvor vi kunne se, at det blev opløst. Så blandede vi det med etanol, hvor det ikke blev opløst, og der blev dannet et bundfald. Og så blandede vi det med heptan, hvor det altså heller ikke blev opløst. Derefter tog vi kobbersulfat, og der kunne vi se, at det blev opløst, og det ikke blev opløst. Der kom ligesom sådan en blå opløsning og et blåt bundfald. Og så med heptan, at det ikke blev opløst. Derefter tog vi diiod, som ikke blev opløst. Der kom et bundfald. Derefter blev det heller ikke opløst, og der kom ligesom sådan en mørk orange bundfald. Og i heptan blev det altså opløst. Så har vi sukrose, som blev delvist opløst. Altså der var noget af det, der blev opløst, men der kom altså et lille bundfald. I etanol blev det ikke opløst, og i heptan blev det heller ikke opløst. Så har vi pentan. Det blev i vand ikke opløst, men lagde sig oven på vandet. Og det skyldes densitetsforskellene, hvor at pentan altså må have en lavere massefylde end vand, i det lagde sig ovenpå. I etanol blev pentan ikke opløst, og i heptan blev det opløst. Så har vi frityrefedt, som ikke blev opløst i vand, og igen lagde sig oven på vandet, og det skyldes selvfølgelig også densiteten. Og i etanol blev det ikke opløst, og i heptan blev det opløst. Ionforbindelserne her kan altså hverken være upolære eller polære grundet, at der indgår et metal og et ikke-metal. Molekylerne her, der er der en regel om, at hvis molekylet ikke er opløseligt i væskerne, er det grundet, at der er en polær og en upolær forbindelse. Og de to kan altså ikke blande sig, og de bliver ikke opløst. Polære forbindelser er, når molekyler går sammen og danner en henholdsvis positiv og negativ pol. Her kan man se et eksempel med vand, hvor at den positive pol ligger ned omkring H-molekylerne, og den negative omkring oxygenmolekylet. En upolær forbindelse er, når der ikke er stor nok forskel i elektronnegativiteten til at danne elektrisk ladede poler, ligesom vi for eksempel så heroppe. Ionforbindelser er forbindelser mellem et metal og et ikke-metal, og de kan, som vi før nævnte, opløses i vand, alt afhængig om de er tungt eller let opløselige. Elektronegativitet er et udtryk for grundstoffernes evne til at tiltrække og fastholde elektroner i kemiske bindinger. I upolære forbindelser er der en forskel på under en halv, og i polære forbindelser er der en forskel på mellem en halv og 2 elektronegativitet. Nu vil vi snakke om mulige fejlkilder under forsøget. I første omgang kunne der være forkerte opblandinger, altså vi kunne simpelthen blive forvirret af, at vi på et tidspunkt havde 18 forskellige blandinger. Derudover kunne mangle koncentrationen og opblandingsfasen også være en mulig fejlkilde, da vi under observationen måske undgik at se, om det var om den var opløst, eller om den var bundflad. Derudover kunne vi have målt forkert dosis af stoffet i væsken, altså vi kunne måske have taget over de 2 ml af stoffet, der skulle være i væsken, og det vil altså også have være en mulig fejlkilde i sidste ende.